Det er tidlig morgen, og møllen markerer, at det er en glædesdag. Danfoss har 50 års jubilæum. Jubilæumsfestlighederne begynder i fru Clausens have, hvor Danfoss-orkestret spiller jubilæumsmarchen med familien som tilskuere. I receptionen vil der i de nærmeste timer indfinde sig mange 100 gæster fra ind- og udland, og fru Clausen, direktør Jebsen og direktør Akkerlej tager imod. Som de første gæster kom repræsentanter for Danfoss-medarbejderne, som overrakte en check på ikke mindre end 1.700.000 kroner til en jubilæumsfond, som gave fra medarbejderne. Og vi har nedfældet hensigten med fonden på dette dokument. Ja, det er tillykke. Tak. Og her kommer repræsentanter fra Sønderjyllands Amt. Tak for det. Og vi har fundet et lille kort, så død Jensen. Og Danmark, som der ud før Danfoss startede i hvert fald. Ja, tak. Det er død Jensen. Akkerlej, godmorgen. Godmorgen. Tak skal de have. Må vi have lov at kigge på kortet? Det tror vi må. Og vi skal prøve på. Vi kan da finde alt, så jeg tror også nok, der står Nordborg på det. Der står ikke noget med Hagenbjerg. Nej, det er ikke stort nok til. Men vi er dog med. Og sådan gik det slag i slag. Borg, Gråsten og Nordborg Kommune gav et beløb på 150.000 kroner til et kunstværk. Vi har også nogle forslag til, hvordan sådan et kunstværk kunne udføres, men i øvrigt er det fuldstændig frit stillet. Borg, Gråsten og Nordborg Kommune ønsker i anledning af 50-års jubilæum den 1. i juli 1983, Danfoss rigtig hjerteligt tillykke og overrækker hermed et gavebrev på 150.000 kroner til brug til udførelse af et kunstværk opstillet på Danfoss. Kommunerne ser gerne, at arbejdet overdrages til en sønderjysk kunstner, og at Danfoss' ledelse, medarbejdere og kunstforening træffer afgørelse om, hvad der skal udføres og af hvilken kunstner. Værsgo. Ja, det er ikke ved at modtage.
Hjertelig tak for det. Det var en god idé. Ja. Det var godt det der. På handel- og håndværksvegne vil jeg gerne sige, at jeg er rigtig hjertelig lykke med 50 års jubilæet. Og i de få år overrækker jeg et tæppe af noget, som jeg ikke behøver at fortælle de tilstedeværende, hvad er for noget. Værsgo og tillykke med dagen. Buderup Handelsstandsforening var også repræsenteret, og deres hilsen blev overbragt på sønderjysk. Det er nu net midt i den alsiske sommer og har en teknisk blom, der bare blostrer kønt imellem alle andre blommer. Dejlevende blom må strø i nogle mange livlet flø. Mange gæster var ventet til receptionen. Derfor var morgenruten fra København til Sønderborg dubleret, så Kimber Air var undtagelsesvis ikke alene på forpladsen. Specialbusser sørgede for videre transporten. Repræsentanter fra Danfoss-forhandlere over hele verden overrakte en gave i form af et komplet videoudstyr. Og de kommer helt fra Island her fra der. Ja, er nok næsten vores fjerneste gæst, vil jeg sige, for det er jo en lang stræk. Ja, og det er vi meget glade for. Senere kom der repræsentanter fra forskellige fagforbund. Og vi synes, at vi netop med det her billede mindes de første industritiltag her i Sønderjylland. Og billedet, det er godt nok naturalistisk. Tillykke med dagen. Også et stort antal forretningsforbindelser var mødt op. Det var nødvendigt at foretage en omhyggelig registrering af de mange gaver. Hobbyklubberne var også mødt op. Værsgo. Administrationsbygningen i miniudgave. Det var ikke bare kunder og leverandører, der ville være med til at gøre dagen festlig. Børnene fra Pø Børnehave havde i fællesskab malet billedet. De står her alle sammen. Ja, har I alle sammen malet på det? Ikke mig. Har du ikke malet på det? Hvad har du malet på det? Hurra, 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 lille Danfoss,
Der var utroligt mange gaver, og alle var de ledsaget af ønsker om lykke og fortsat fremgang. Måske var det, der glædede allermest, at så mange havde brugt tid og penge på at komme til stede personligt, for på den måde at være med til at gøre dagen til en virkelig festdag. En af de mange originale gaver bestod af et træ eller en busk fra hver af de 5 verdensdele. Overalt var Danfoss-medarbejdere klar til at tage sig af de besøgende. Nok er administrationsbygningen stor, men den er ikke velegnet til at rumme de mange hundrede gæster. Derfor var der rejst et stort telt som nabo til receptionsbygningen. Her blev gæsterne budt velkommen af direktør Agalay. Ja, mine damer og herrer, jeg vil gerne på Danfoss vegne byde dem hjertelig velkommen til denne jubilæumsreception. Og når man står ved en milepæl, som vi gør her i dag på Danfoss, så er det jo naturligt nok, at man standser op et øjeblik, runder sig en lille smule rest, og så lader man uvilkårligt også tankerne gå tilbage af den vej, man er kommet. Og når vi gør det her i dag på Danfoss, så må vores tanker først og fremmest gå til den mand, der startede det hele, og som var den drivende kraft bag dette foretagende i mere end 30 år. Mads Clausen står i dag som et lysende eksempel på igangsætteren, og han har med sit livsværk, Danfoss, vist, at det er muligt at skabe betydende industri i Danmark, hvis man har evnerne og modet til at gå i gang, og hvis man har viljen til at stå problemerne igennem. Vi må derfor på denne dag mindes Mads Clausen med dyb taknemmelighed. Ved hans side stod Bitten Clausen. Hun var ham en støtte, jeg tror både i svære tider, og hun delte glæder med ham, og hun var ved utallige, og er stadigvæk ved utallige lejligheder i ind- og udland, en fremragende repræsentant for Danfoss, og har derfor sin store andel i det omdømme, som Danfoss har i dag, både i Danmark og i store dele af verden. Og vi er meget glade for, at vi i dag kan have fru Clausen med blandt os. Men så er der selvfølgelig også mange andre, der i årenes løb i de 50 år, der er gået på hver på sin måde, hver på sin plads, afgørende har bidraget til, at Danfoss har udviklet sig til det, må vi nok sige, eksemplariske foretagende vi er i dag. Det vil være helt umuligt at begynde at nævne navne her, det ville også være uretfærdigt. Derfor vil jeg bare nøjes med at sige, at vi, der i dag er i firmaet, og som har ansvaret for at bringe det videre frem, vi er klar over, at vi er takskyldige til mange, fordi de har ydet en livsgerning, som har ført til, at dette firma har udviklet sig så godt, som tilfældet faktisk er. Og jeg vil gerne have lov til her lige indledningsvis at sige nogle få ord til vores udenlandske gæster. Ladies and gentlemen, dear guests from abroad, you are very welcome, and you are especially welcome here because in being present here, you are demonstrating your interest in Danfoss, and you are proving in that way that we have many links abroad, as we should naturally have as the international company we are. We are working internationally, and we have to have many friends abroad. You, with your presence here today, are proving that we do have them indeed. Men samtidig med, at vi her er samlet til denne reception, så samles Danfoss medarbejdere i ind- og udland til en frokost, eller vi kan også kalde det en middag. Og det er faktisk et meget stort arrangement.
Men selvom det er det, så har vi bestræbt os på at gøre det så hyggeligt som muligt, således at forhåbentlig mange vil kunne mindes dette jubilæumsarrangement med glæde. Og så bør jeg måske også minde om, at det er i dag, at jubilæumsgratialerne kan hæves på bankkontiene. Jeg går ud fra, at detailhandlen er forberedt. Og så smældede tonerne af jubilæumsmarchen under teltdugen. I midten af teltet var der arrangeret buffet med lækkerier, der kunne indtages stående. Medarbejdere strømmede til de forskellige kantiner. Spisningen skete i hold, og indimellem havde masser af frivillig arbejdskraft travlt med at gøre klar til næste ryk ind. Det var dejligt. Tak for det. Tak for mange gode år. Tak for jeres indsats. Det er jo den indsats, der gør, at vi kan fejre. Jeg kan takke for en hel familie plus 3 børns gode uddannelse. Det var det. Det er virkelig lykkeligt for os. Det var nu ikke på grund af travlhed, at fru Clausen gav en hånd med, men hun ville gerne have lejlighed til at hilse på medarbejderne. Nej, det behøver ikke rødvin til det her. Det kan jeg godt love. Maden kom udefra, men det var nu ikke civilforsvaret, der havde tilberedt den. Så katastrofal var situationen heller ikke. Men med deres madkanoner sørgede de for at holde maden varm, til den skulle serveres, og det var en stor hjælp. Dygtige tjenere og servitricer havde et øje på hver finger. I anledning af jubilæet gav Danfoss et beløb til en forstærket indsats omkring uddannelse og udvikling inden for ny teknologi. Gaven var på 10 millioner til den selvejende institution Datacenter Syd i Sønderborg.
Der var feststemning i teltet, og der var feststemning i kantinerne. Jo, det går ikke stille af, når man fejrer 50-års jubilæum på Danfoss. Efter en uforglemmelig festdag kunne Danfoss så småt begynde at omstille sig til den mindst lige så spændende hverdag med de udfordringer, der ligger i fremtiden.